i løvens hule i år, der var jeg så heldig at investere i Nordic Wood. Noget af det, som jeg faldt for i casen, var, at Nordic Wood er leverandør blandt andet til ildpizza. Og jeg må sige, at efter jeg smagte helt, så er det Danmarks bedste pizza. Og så fandt jeg ud af, at noget af opskriften, måske ikke det hele, det er det her træ. Lige præcis. Ovnen, vi står bag os, det er jo Danmarks største pizzaovn, den kan lave 200 timer. Der er stor forskel på gløder fra en elovn og så fra en brændefyret ovn. I det tilfælde her, der bruger du så noget træ fra Nordic Wood, og hvad er årsagen til, at det er så vigtigt, at det er et godt træ? Det giver det her, som enhver pizza, man drømmer om. Den leopardpizza med de her leopardbrikker. Det giver en helt anden duft i butikken. Det dufter fantastisk. Ja, du dufter. Det giver en helt anden røget smag på pizzaen. Hvor svært er det at finde så godt noget træ? Hvad er opskriften? Det her det finder vi jo ikke nogen steder udover hos Nordic Wood. Vi har udtørret det fuldstændigt, så vi sørger for, at vi har en helt ren forbrænding. Det vil sige, ingen partikler, ingen sod, kun den rene varme. Det her det er godt for kunden, det er godt for pizzaen, og det er godt for miljøet.